Det hele startede med, at der kom en lille dreng til verden med navnet Markus. Der gik ikke ret længe, før forældrene indså, at der var noget galt med Markus. Årene gik, men Markus blev mindre og mindre normal. Men Markus' forældre var jo heller ikke normale. De var Jehovas vidner, selvom Markus ikke altid forstod det. Vil det sige, at der kun må være 144.000 i paradiset? Men Markus kunne faktisk godt lide det, så han begyndte at få opgaver som at stå for podiet. Og årene gik, og Markus var klar til at få hans første motorcykel. Så fik Markus hans røde racer. Han var meget glad for den. Forsigtig, Markus. Vi er nu ude for at finde nogen, der kender Markus og spørge, hvad de synes om ham. Der kommer en der. Undskyld. Ja. Kender du Markus? Jeg går i samme klasse med ham i 10 år. Okay. Fortæl os lidt om, hvordan er han? Han har hele tiden været en outsider, så det ved jeg ikke. Nå, er han god i skolen? Nej. Hvis der var noget, Markus han godt kunne lide ved Jehovas skaberværk, så var det hans cykelhjem. Markus er til sin sidste eksamen. Han skal bestå for at kunne få sin hue. Hey, der er han jo! Markus, hvad fik du? 02. Den næste, der skal have sin hue. Markus Andersen! Klap. Hey, tillykke, Markus! Tak. Hey Markus, kom. Vi har surprise party for dig her med haven. Kom. Surprise party! Ja. Hvad siger vi egentlig? Sig et eller andet for dit hjerte. Hej Markus. Nu til den seriøse side. Du er blevet student. Yeah! Det er super flot. Ja, tillykke med det. Går det godt? Du har oplevet meget i dit liv jo. Du har fået motorcykel, og du er blevet voksen. Ja. Det venter vi stadig på. Men hvor bliver kæresten af, Markus? Ja. Hvor gammel er du nu? Sådan 23? 24. 24. Ikke godt, Markus. Det ser sort ud. Men jeg håber, det går, at du finder en, og tillykke med hunden. Ja, fra os begge to. Vi elsker dig hele vores hjerte, og den her film, det er ligesom sådan den måde, vi har forstået, at du er blevet oprejst på. Du ved. Ja. Men en god weekend, Markus, og må I godt liv. Hej.